Kalkblækninger på glasplader i en bruseniche, hvordan fjerner man det? Mit navn er Louise Grønhøj, jeg er rengøringsekspert, jeg indehaver basicclean.dk, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan fjerne grimt, ulækkert kalk på en glasplade i din bruseniche. Okay, jeg har taget dig lidt tæt på her, og det er fordi, jeg gerne vil vise dig de her kalkblækninger, fordi den her glasplade, den trænger virkelig til en opfrisker. Du gør sådan her, du fugter overfladen med ganske almindelig ren vand, så sprayer du kalkrens på, så skrubber du, så skyller du efter, og så polerer du med en klud, og så er du i mål. Jeg kan lave de vildeste forvandlinger på ganske, ganske kort tid, og hvis du hænger på, så skal jeg vise dig fuldstændig punkt for punkt, hvordan du gør. Det første, du gør, det er, at du fugter overfladen med vand, hele overfladen, sådan der. Det næste, du gør, det er, at du sprayer kalkrens på overfladen, sådan der. Så tager du din slang, og så begynder du ellers bare at fordele kalkrens, så det ligger ud over hele overfladen her. Så lader du det arbejde lidt. Og når du synes, du er klar, så skyller du efter med vand. Prøv nu lige at se, hvor flot det er blevet. Det er fuldstændig spejlblank eller glasklar. Det tog ingen tid, og du kan gøre fuldstændig det samme hjemme hos dig. Det sidste, jeg mangler, det er lige at tørre overfladen over med en mikrofiberklud. Og så er min bruseniche ellers flot igen. Det her det ender med at blive et fuldstændig fantastisk resultat. Jeg håber, det har været til inspiration. Jeg håber, du har lyst til at gøre fuldstændig det samme hjemme hos dig. I hvert fald så kan du få flere gratis tips og tricks til nem og effektiv rengøring på min hjemmeside. Den hedder basicclean.dk. Vi ses. Hej.